Hej, velkommen til dagens træning, som er en meget skaleret udgave af en hero watt, der hedder Kutschbach. I sin oprindelige form er Kutschbach 7 runder på tid af 11 back squats og 10 jerks. Jeg har tilpasset watten, så den passer til, hvad jeg har til rådighed af udstyr og plads, og den er tilpasset dagsformen. Du skal tage og gøre det samme, og så kommer jeg med. Det bliver blevet lækkert, det her. Det er squats, det er jerks, der er intet dårligt at sige om det. Så lad os køre. Du har lavet første runde. Det er dejligt, der er flere. Du skal lige vente sig til at få mokket vægtene på plads på skuldrene. Så går det sgu meget godt derfra. Ja. Vi må hurtigt tage hen. Okay.
Så vil jeg lige ramme røret over halvvejs. Der er 3 runder igen. Vand. Sidste runde. Det er næsten en skam, at der ikke er flere. Også kun næsten. Sidste. Yes. Sidste 10 her. Det var dejligt. Der er nok nogle af jer, som har lavet den herude før. Sådan rigtig lavet den. Og kørt absolut så hurtigt de kunne. Det gjorde jeg ikke. Jeg har også kørt måske med de vægte, som Morten foreskriver. Det gjorde jeg, som I kan se, heller ikke.
Nogle af jer har måske skaleret, men stadigvæk kørt med en stang. Jeg har ikke nogen stang her. Og heller ikke plads. Så jeg fik det absolut bedste ud af det, jeg kunne med den her, så det passede til, hvad jeg havde i dag, til jeg stadigvæk kan have overskud til det, der kommer lige om lidt. Så alt godt herfra.